Jeg vil gerne vise jer, hvordan man synkroniserer fra SharePoint ned til OneDrive, så du kan bruge dine dokumenter i SharePoint via stifinder. Vi starter først med at gå ind på den mappe, vi ønsker at få synkroniseret. Herefter finder vi synkroniseringsknappen, så trykker vi på den. Nu kommer du frem og siger, hey, jeg vil gerne logge ind på din OneDrive. Så her, der logger du ind på den. Og bruger selvfølgelig din kode. I dette tilfælde vælger jeg kun på den app, og ellers så trykker du blot OK. Så skaber den forbindelse ned til computer. Vi siger, værsgo. Her vil jeg gerne lov at lægge dokumenterne, og her bekræfter så blot med næste. Da det er en test, har jeg lavet den før, så jeg vælger bare at bruge den samme mappe igen. Ellers så trykker du blot på opret ny mappe. Her så vi kunne se, at i vores stifinder, der vil vi have alle de her mapper og dokumenter, vi nogle gange havde. Håber du bruger det til noget.